Og jeg ved ikke, hvad del det er. 4-5, vi tæller ikke, men det er samme tv-serie. Vi er nede ved Mølleåen og går heldigvis i skygge. Jeg har ikke gået så langt, fordi jeg går og snakker og optager video. Så jeg vil simpelthen optage, hvordan jeg går rundt om den her lille sidekanal. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Der er bænke her, men man kan ikke sidde her. Der er en milliard myg, og der er ikke noget sol, så jeg kan ikke se, hvor man skal sidde lige her. Og jeg tror heller ikke, der er nogensinde, der vil komme sol. Så men der er i hvert fald nogle bænke, man kan sidde i skyggen og blive spist af myg. Og den her sidekanal er der en lille bro over. Og det kan godt være helt tør næsten, og hvis det er sådan en rigtig varm sommer. Der er ikke mere end 30 cm vand i. Så jeg tror ikke, kanonen kan ikke engang komme ind. De går der i hvert fald på bund. En kajak kan komme herind. Nej, ikke en kanon kan jeg ikke. Men jeg skal simpelthen ikke gå og optage 20 minutter. Ja, min video er sgu for lang der. Men jeg kan ikke bare lave 7 klip af 2 minutter, så bliver det ikke meget. Og jeg har ikke noget kort med. Men der er nogle stier her og stier her. Men jeg ved, hvor vi kommer hen. Det her langs Mølleåen. Vi kommer ned til... Vi skal over en anden bro om en kilometers penge. Og så kommer vi ud nede ved... Ja, det må så hedde Frederiksdal. Der hvor de leger kanoer ud to steder. Der er sådan en bro over med en vandslus. Jeg kalder det Nybro, men Nybro ligger op ved Marienborg ved Nybro Kro og Nybro Kanolejning. Så... Men lad os nyde stilheden. Han går videre. Ja, jeg har fået en myg i øret. Og en myg på næsen. Man bliver nødt til at holde sig i bevægelse her. Eller blive overfaldet af myg. Nu er vi lidt længere væk fra Mølleåen. Og det her display. Det er sgu dårligt. Det er kun 250.000 pixel. Nej, det er sgu endnu mere. Det er 100. Det er i hvert fald dårligt display på den her videokamera. Det er også 6 år gammel model. Men den optager stadig bedre videoer end de helt billige kompaktkameraer til 1000. Den her er rigtig stereo. Og den optager i 1080p. Men det er ikke ægte. Det er sådan noget, der hedder interlaced 1080. Det vil sige, den her sensor skal være over 2 megapixel. Den er kun 1,5. Så det er sådan noget med nogle falske pixel. Så er det ikke engang ægte 1080p. Og der er heller ikke noget stabilisering på linsen. Så det ryster. Så jeg vil simpelthen gå videre. Og har Mølleåen hernede. Jeg kan høre kanoerne. Jeg kan også se dem mellem træerne. Og det er John Olsen. Monko TV. Jeg har simpelthen gået på en spontant sommerflugt kl. 9 morgen, tirsdag 4. august. Og huslejen er blevet betalt i går. Og der er mad i køleskabet, så... Og det er forresten over 5 uger siden, jeg stoppede med at ryge.
så min vejrtrækning er sgu lidt bedre. Men jeg er stadig meget overvægtig, så det er sgu hårdt for mig, og jeg har det varmt. Men ikke alt det snak, nu går vi videre.